Velkommen til. I den her video vil jeg vise, hvordan man kan bruge Enscape til at lave nemme og pæne renderinger. I finder Enscape op i toppen under den her tab, der hedder Enscape. Herefter kan I trykke Start, og I vil nu blive bedt om at indtaste en licenskode. I Kryer har vi kun én flyvende licens. Det vil sige, at man skal huske at logge af, når man er færdig med at bruge den. Hvis man skal have fat i licenskoden, kan man kontakte mig, MAA, og så burde man kunne få den. Man vælger Enter License Key, og så kopierer man den mail, man får fra mig, ind her, via Paste from Clipboard, eller et Ctrl-V, eller hvad man nu mest er til. Og herefter vælger man Apply License. Når man så har valgt Apply License, og valgt OK, så går Enscape i gang. Det skal siges, at mange af de features, der bliver vist i den her video, de kræver, at man har Enscape 3.3 eller Enscape 3.4. Hvis man ikke har det, vil man opleve, at mange af de her features ikke er tilgængelige. Hvis man ønsker at få 3.4, så skal man blot google Enscape 3.4 og vælge den her, hvorefter man kan følge download Enscape 3.4, og man vil så få det til sit program. Som I kan se, viser Enscape nu min bygning på præcis samme måde, som I ser her. Normalt vil jeg kraftigt anbefale, at man bruger Enscape på en separat skærm, men for at kunne vise det her i videoen, eller hvis man kun har én skærm, kan man gå ind under Settings, vælge Preferences og vælge Pin Enscape Window on top of Host Application. Det betyder, at selv hvis jeg arbejder i Revit, så bliver Enscape ved med at være forrest. Så kan I følge med, hvad der sker. Jeg vil starte med at gennemgå de funktioner, der er synlige i Revit. Den første, det er den her, der hedder Live Updater. Ved at vælge den, kan jeg resume live eller pause live. Når den er rød, betyder det, at den er i gang, og så klikker jeg på den for at stoppe den. Så det vil sige, at nu har jeg Live Update slået til, så hvis jeg sletter min lastbil, forsvinder den altså også inde i Enscape. Hvor hvis jeg nu havde slået Live Update fra, og sletter min lastbil, så følger Enscape ikke med, og den gør ikke noget, før jeg slår det til igen. Det vil sige, at hvis jeg skal lave store ændringer, kan det være en god idé at slå update fra, sådan så Enscape ikke hele tiden skal stå og opdatere. Generelt skal man nok først åbne Enscape, når man har brug for det. Det næste, det er den, der hedder Synchronize Views. Som I kan se, når jeg drejer rundt ind i Revit, så følger Enscape altså ikke med. Hvis jeg vælger Synchronize Views, så når jeg ændrer noget inde i Revit, vil Enscape følge med. Det vælger jeg også lige at slå fra nu. Herefter vil jeg gå videre med resten af knapperne. Den næste vi møder, det er den her, hvor man så kan vælge, hvad det er for et view, man ser i Enscape. Det her vil jeg komme tilbage til senere inde i Enscape. Herefter er der den, der hedder Render Image into Document. Det vil sige, at hvis jeg er meget glad for, lad os sige, den her stilling, og jeg hurtigt skal tage et billede af det, vælger jeg Render into Project, og Enscape laver nu en hurtig rendering, som den placerer herinde i mit projekt. Asset Library kommer jeg også tilbage til inde i Enscape. Det er blot værd at bemærke, at man også kan gøre det her direkte ude i Revit. Så er der Enscape Material Library. Den kan jeg vælge. Her kan jeg så vælge forskellige materialer. Det kan fx være en concrete, fordi jeg måske ikke synes, at det ser særlig pænt ud med den beton, som Kryer har lavet inde i Enscape. Derfor kan jeg vælge en ny concrete, og jeg kan importere den her. Den hedder så Concrete 16. Det tager lidt tid at importere, og når det så er gjort, så ligger der nu et nyt materiale inde i Revit, som hedder Concrete 16. Det vil sige, at hvis jeg begynder at editere i min betonvæg, og ændrer den fra Kryers til Concrete 16, så vil I se, at så følger Enscape med. Det her det kan hjælpe en med at gøre ens renderinger pænere hurtigt. Det skal dog siges, at de her materialer ikke er lavet af Kryer selv, kan vi ikke garantere for den data, der ligger derinde. Men det er et godt værktøj til at lave noget rent visuelt. Hvis man derimod er interesseret i at editere i eksisterende materialer, så kan man vælge Enscape Material Editor, og den vil så åbne alle de materialer, som findes i projektet.
Og her kan man så gå i gang med at editere efter behov. Det sidste, der er værd at snakke om, det er den, der hedder General Settings og About. Dem vil jeg komme tilbage til i slutningen af videoen. Jeg vil nu gå ind i selve Enscape og vise funktionaliteter her. For at få adgang til alle funktionaliteterne, skal man pause update og pause synkronisering. Jeg kan nu arbejde udelukkende i Enscape. Ofte vil I opleve, at jeres Enscape vil se sådan her ud, når I starter det, eller eventuelt sådan her. Det herude, det er en hjælpebar til, hvordan man kan bevæge sig rundt. ASDW, der bevæger man sig rundt frem og tilbage og side til side. E og Q scroller man op og ned, og Space vælger man mellem, om man skal flyve eller gå. Hvis man holder Shift ned, mens man beder Enscape om at gøre noget, så gør Enscape det hurtigere. Ved at bruge venstre mus kan man dreje rundt på en måde. Højre musknap kan man dreje rundt om et objekt, hvis man holder musen over det. Ved scrolleren kan man scrolle ind og ud. Dobbeltklikker man på noget, zoomer man ind på det. Slutligt, hvis man holder Shift ned, mens man bruger højre musknap, så ændrer tiden sig i Enscape. Det vil sige, hvis man har sådan nogle dynamiske objekter, som for eksempel sky eller nogle andre objekter som træer og sådan noget, vil man se, at de ændrer placeringen en smule. På samme måde kan man ændre zonens placering. Det er også muligt at slå den, der hedder Save Frame til. Det her sikrer, at man ser skærmen, som renderingen formentlig kommer til at se ud. Hvis man har et meget stort projekt, kan det være gavnligt at have et minimap åben, så man kan se, hvor man er henne i projektet. Hvis vi starter herovre fra, så det, der hedder Home Mode, jamen det er bare, hvor man ser selve renderingen. Så er der BIM, hvor man så kan se de forskellige objekter, og man kan få noget data om dem. Enscape er umiddelbart lavet til renderinger, og ikke til at få et overblik over data. Ved at vælge View Manage, kan man se alle de 3D-views, jeg har lavet inde i min Revit. Så hvis jeg vælger 3D-info, så flytter skærmen sig til et bestemt sted. Hvis jeg sammenligner det her med det sheet, jeg har, som har et 3D-view prædefineret, så vil I se, jamen det er samme stilling. Jeg vil nu gå videre til Asset Library. For at kunne placere alle de her små objekter, så skal jeg have en flade at placere dem på. Derfor kan det være gavnligt at lægge en topografi eller et stort gulv ind, bare til renderingsbehov. Nu har jeg så lagt den her store flade ind, og jeg kan se, at den er også kommet ind i Enscape. Hvis ikke den gør, så skal man kigge på det her live update, og om det er slået til eller fra. Jeg kan nu åbne min Asset Library. Det tager lidt tid at åbne nogle gange. Det her, det er en masse objekter, som Enscape stiller til rådighed. Man kan søge i dem under tags. Hvis jeg nu gerne vil have en arbejder gående, så kan jeg vælge Adult, og måske vælge Construction. Jeg kan se, der er en arbejder lige her. Ham kan jeg klikke på, og så vælger den selv Single Asset Placement. Der kunne jeg så trykke selv, og jeg kan nu placere ham på alle overflader. Hvis jeg går herud, hvor der ikke er en topografi, jamen så kan jeg selvfølgelig ikke sætte ham. Jeg kan nu placere ham her, og jeg kan trykke Apply Change. Så tænker Enscape, fordi den nu sætter et objekt ind i Enscape, men også ude i Revit. Som I kan se, er den visuelle repræsentation af det her objekt meget forskellig. Det skyldes, at vores Revit-objekt er forsøgt simplificeret så meget som muligt fra Enscapes side, så det ikke fylder så meget, men det har derimod en masse information, som Revit ikke bruger til noget, men Enscape kan oversætte til noget pænere. Hvis jeg nu ønsker at ændre lidt på ham, kan jeg vælge Translate, markere manden, og jeg kan derefter flytte rundt på ham efter behov og dreje lidt på ham. Og igen Apply Change, for at det her træder i kraft. Hvis jeg nu ønsker at sætte flere ting ind, så i stedet for at jeg skal vælge mange forskellige ting og placere dem forskellige steder, er det hurtigt at bruge Multi-Asset Placement.
Lad os sige, at det her vandværk sidder i en skov. Så kan jeg vælge træer, og det er måske en efterårsskov. Herefter kan jeg bare markere alle den slags træer, jeg ønsker at placere. Jeg kan nu tegne på forskellige måder. Det kan måske være en cirkel eller en firkant. Jeg kan trække det her ud, og jeg vil nu få placeret en masse træer. Herefter kan jeg ændre på densiteten af dem. Jeg kan vurdere, om de skal drejes random eller ikke. Der er forskellige måder, den kan placere de her på. Og hvis jeg ikke lige er glad for den måde, det står på nu, kan jeg trykke Regenerate, indtil jeg finder noget, jeg egentlig er glad for. Herefter kan jeg vælge Confirm Placement, og de er nu placeret. Jeg kan nu trykke Apply Changes. Da det her det er ret mange ting, der bliver sat ind, så tager det her altså noget tid. Sådan. Det her tog noget tid. Hvis jeg vil sætte flere ting ind, kan jeg enten fjerne træerne her en af gangen, eller vælge Clear All. Jeg er måske meget glad for det her, og jeg vil nu gerne lave en demo-video. Det første, jeg kan se, det er, at der er noget galt med det her. Der er blevet placeret nogle træer, steder der ikke skal være træer. Jeg kan derefter vælge først Select, klikke på dem. Jeg kan holde Ctrl nede og markere flere af dem. Og jeg kan herefter vælge Delete, og de forsvinder. Efter jeg har slettet dem, skal jeg huske at vælge Apply Changes. Da det her var at slette nogle ting, og det ikke var så meget, gik det en del hurtigere. Jeg vælger Video Editor, og jeg kan nu se, at skærmen har ændret sig en smule. Videoeditoren fungerer med, at man fortæller Enscape nogle få positioner, man gerne vil se. Jeg vil for eksempel gerne se denne position. Det er jeg glad for. Jeg synes måske, jorden ikke er så pæn igen. Så derfor kan jeg gøre det, at jeg går ud i mit Revit-projekt og markerer jorden og kan se, at der er ikke lagt noget materiale på. Frygt ikke. Jeg åbner min Enscape Material Library. Jeg søger på grass og kan se, at der er forskellige slags græs. Jeg er måske glad for græs nummer 4. Den importerer jeg blot. Herefter kan jeg markere min topografi og vælge materiale til græs nummer 4. Lægge dette på. Og Enscape har ikke opdateret sig. Det er fordi jeg ikke har sat live update til. Den kan jeg slå til. Nu vil Enscape opdatere sig. Og jeg kan derefter gå i gang igen. Det her, det er måske meget godt. Hvis jeg ønsker at ændre lidt på baggrund, kan jeg vælge Visual Settings. Her kan jeg vælge sådan noget som om der skal være tåge, hvordan vinden er. Det kan være hvor kraftigt de her blade bevæger sig, hvor hurtigt skyerne bevæger sig. Sky, igen kan jeg vælge hvor dense de skal være, hvor forskellige de skal være, og jeg kan vælge om det skal være en hvid baggrund. Det var det vi så før, det her med om det bare var en helt hvid grund, eller om der skal være nogle bjerge i baggrunden, eller hvad der nu skal være. Jeg er måske glad for forest. Igen, jamen du kan dreje det, og hvis jeg ændrer på andre ting og sager herinde. Jeg er måske blevet meget glad for, hvordan det er, og jeg kan derefter gå i gang. Jeg starter med at adde en frame ved at trykke her. Som I kan se, er der nu kommet en lille videokamera, og det betyder, at på et eller andet tidspunkt vil det her blive vist. Og der er tilsvarende kommet en lille pil her. Ved at dreje herover, vil jeg kunne tage et nyt billede, og der er nu kommet endnu en videokamera og en snor imellem. På den her måde kan jeg bevæge mig rundt og placere de billeder, jeg ønsker. Hvis jeg ønsker at vende tilbage til starten for at lave et loop, kan jeg blot klikke på den, jeg ønsker at vende tilbage til, og jeg kan nu adde den igen. Jeg bliver nu fortalt, at Enscape synes det skal tage 26 sekunder. Det synes jeg måske er fint nok, men jeg kan også sætte det ned til 15. Hvis man vil lave en gif ud af det, er det en god idé ikke at sætte den til over 15. Man kan styre nogle andre features, dem kan man sidde og lege med, hvis det er. Hvis man vil se sit resultat, kan man vælge preview. Og I vil nu se,
hvordan resultatet vil komme til at se ud. Og igen, det kan være en god idé at lege lidt med materialerne, hvis man synes, der er noget, der ikke er så pænt. Herefter vælger man Export, og man kan få nu den her menu frem, hvorefter man kan vælge kvalitet og hvor mange frames per second der. Jeg vil kraftigt anbefale, at man bruger maximum og ikke lossless. Herefter kan man vælge Export, og man vil nu spurgt om, hvor man vil gemme det henne, og så vil man få en MP4-fil ud, der indeholder det her. Det vil jeg ikke lige gøre nu, det tager lidt tid at lave den her rendering. Hvis jeg nu går væk fra min videoeditor, så kan jeg nu, hvis jeg fortryder mængden af, hvordan skyerne ser ud, eller mængden af objekter, kan jeg ændre det, og ved at åbne min videoeditor igen, jamen så har den gemt sporet hernede. Jeg ønsker måske bare at lave en billedrendering af det her. Men på samme måde som vi gjorde med vores videoeditor, så finder man den position, man ønsker at lave rendering af. Og så kan man blot vælge den her, der hedder Screenshot. Det lyder som om man tager et billede, men den laver en rendering. Jeg kan vælge, hvor jeg ønsker at gemme det, hvad navn det skal have, og trykke gem. Og den går nu i gang med at lave en rendering til mig. Og den får jeg så ud. Hvis jeg nu ønsker at lave rigtig mange renderinger, så kan jeg vælge den, der hedder Batch Render. Den viser mig alle mine mulige 3D-views, jeg har inde i Revit. Dem kan jeg så markere, hvad for nogle jeg ønsker, og trykke Render Images. Slutligt vil jeg vise en feature, hvis man skal have en byggekontekst ind. Jeg kan starte med at gå ud i Revit igen, slette min topografi og alle mine plantings. Det vil sige alle de her træer, jeg lige har sat ind. Jeg er måske interesseret i at beholde manden. Sådan her. Igen, slå resume fra, og det ser nu sådan her ud igen. Det kan være værd at sætte visual til white ground igen. Og vi er nu der, hvor vi starter. Den her feature, det er den, der hedder Site Context. Det er simpelthen, hvis man lige skal vise, hvordan ser det her ud i nærmiljøet. Jeg vælger Add Site Context, og bliver nu vist et eller andet sted i USA. Det er jeg ikke interesseret i. Den her, den skal ligge i København. Copenhagen Municipality. Og jeg kan nu vælge ved at flytte min placering til, hvor jeg ønsker, at den her bygning skal ligge. Herefter kan jeg vælge Fit to Location, og den viser mig nu en 1000x1000. Det er måske lige stort nok. Det her, det er simpelthen, hvor meget skal Enscape trække ind. Det her, det er måske mere fint. Jeg vælger Import, og den skal nu tænke lidt. Det her, det er en feature, hvor Enscape har 3D-modeller af den her kvalitet over store dele af verden. Der er overraskende mange ting, der er herinde. Det kan være lidt svært at komme hen til det, men når først man er der, så er det overraskende godt. Jeg kan nu vælge at sige, jamen, hvis den skulle ligge lige her, så kan det være, at vi ikke skulle have Rundetårn og Trinitatiskirken med. Så dem kan jeg finde under Købmagergade, det ved den vejen hedder. Så kan jeg se, at Rundetårn står sted her, og Trinitatiskirken er slukket for, fordi min bygning ligger i den. Jeg kan slukke for begge ting, og jeg er nu egentlig rimelig glad med det nærliggende miljø. Jeg ønsker dog at vende lidt, så derfor kan jeg vælge Edit Site Context. Og jeg kan her trække lidt rundt, og jeg kan rotere hernede. Efter behov. Jeg er måske meget glad for 270 grader, og jeg kan rotere det en lille smule mere her. Og jeg kan nu confirm changes. Og igen, det her det tæller som en topografi, så her vil jeg kunne gå ind og sætte en masse mennesker ind. Confirm placement, apply changes. Det tager lidt tid. Og jeg har nu fået folk ind som før. Og jeg kan gå i gang med at tage de renderinger, jeg har behov for. Folkene, jeg sat ind, er kommet ind. Selve site-konteksten kommer ikke ind i Revit. Når jeg er færdig med mine renderinger, så er det vigtigt at huske at gå ind og logge
den her license key, man fik i starten, af. Hvis man bruger Revit 3.4, så er det inde under About, hvor man vælger Manage License og Remove License Key. Og siger ja. Hvis man ikke bruger 3.4, så er det under General Settings, og der vil være mulighed for at gøre det her. Jeg håber, det var en hjælp.